Programmet er lavet i samarbejde med Antenneforeningen i Kolding. En del af Kolding Net. TV og internet. Op til 1000 megabit. Hej! Og rigtig hjertelig velkommen her til ugens første udsendelse fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Nu går det løs med verdensmålsuge nede på Kolding Bibliotek, festugen for verdensmålene. Det betyder blandt andet, at vi skal synge sammen med Sangkraft Kolding, som jo har været her et stykke tid siden 2021. Vi skal ned og snakke med Helene nede på Kolding Bibliotek. Hun har også en marker med. Det er nemlig sådan, at når man begynder at synge et sted, så kommer der mere og mere musik op til overfladen. Altså nogen, der pludselig siger, hov forresten, jeg kan også spille på det og det instrument. Måske skulle vi spille sammen. Måske kunne vi lave et lille orkester ud af vores sanggruppe her på arbejdspladsen, institutionen, eller hvor det nu er, Sangkraft Kolding kommer. Og der er det jo sådan, at Sangkraft Kolding har jo faktisk haft til huse nede på Kolding Bibliotek her det sidste år. Det har blandt andet resulteret i, at medarbejderne på Kolding Bibliotek, de har morgensang og sådan noget. Den amerikanske popkultur og alle de engelske sprogede sange, som fylder i radioen og alt muligt, de har sin berettigelse. Men vi skal også huske, hvor vi selv kommer fra, de rødder, vi kommer fra i den danske sangmuld. Så at bringe nogle af de ting videre til næste generationer, ikke? Der er masser af mennesker rundt omkring, der interesserer sig for musik. Det er der sikkert også på din arbejdsplads, på din institution eller det sted, hvor du kommer i hverdagen. Men godt være, at det ikke rigtigt er noget, vi sådan lige taler om. Hvordan kommer vi til at tale om det her med musikken? Altså, hvad vi kan lide at spille på, eller noget, vi har spillet på en gang? Det kan da godt være sådan, at hvis man ikke lige er udøvende musiker i nuet, at man så rent faktisk godt kan spille på noget alligevel. Og at man får lyst til at sige det, hvis man nu begynder at synge sammen i gruppen. Altså hvis forholdet til musik og sang går hen og bliver noget, man har som gruppe, så kan det være, der kommer andre ting op til overfladen. Rigtig hjertelig velkommen her til ugens første udsendelse fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Vi har workshops her på Folkers Fabrikker hver tirsdag fra kl. 10 til 12, og vi skal videre nu her med vores bæredygtighedsrobot. Den skal udstilles på Kolding Bibliotek her til verdensmålsugen. Men der er også noget med robotter og dukker og dans og sådan noget, der relaterer til musik. Vi skal også møde Tobias her senere i ugens fire udsendelser. Rigtig hjertelig velkommen til. Inden vi går videre, så skal vi lige møde skuespillerne her på kanalen. Det er dem, der lægger stemmer til dukkerne, der står her oppe på hylden. Nu har de fået elektromotorerne taget ud til vores genbrugsprojekt omkring bæredygtighed og robotter her i sidste uge. Og nu er elektromotorerne klar til at blive brugt på nye måder i den her in-house udgave. Vi skal have den store skala 1-1 model op nede på Kolding Bibliotek. Den er sådan symbolsk og står i front for det hele. Og så er der også en teknisk model, som vi skal have til at virke her på kanalen af Ravendukken. Rigtig hjertelig velkommen til skuespillerne. De kommer her. Ja, vi har været nede på biblioteket nu, og så mødte vi der både Hanne og Helene.
Og det var spændende at høre om, hvad de går og laver dernede omkring musikken. Det er jo sådan, at nu hvor os Sangkraft ligger inde i biblioteket, så er de jo også blevet kollegaer, kan man sige. Og der går man jo til personalemøder. Og der har de netop nu fået indført, sådan helt traditionelt skal det være, at en gang om måneden, når de har personalemøde, så starter de simpelthen med en fællessang. Og det er spændende at høre, at de også har opdaget, at det faktisk er begyndt allerede at kunne mærkes. De kan høre en forskel. Måske det også gør et eller andet ved samarbejdet i dagligdagen. Man ligesom bedre kan finde melodien sammen. Vi fornemmede i hvert fald en stor åbenhed også for nye initiativer i forhold til musikken og hvad man kan med de ting. Så har du nogle idéer, så skal du måske også lige på banen og smide ind i puljen og så se, hvad der kommer ud af det. Vi skal en tur ned på Kolding Bibliotek sammen med Sangkraft Kolding, der vil fortælle noget om de forskellige aktiviteter her til verdensmålsuge, og så også lidt om, hvad Sangkraft Kolding sådan er. Vi har haft det i byen siden 2021. Her vil Helene lige fortælle lidt om, hvad Sangkraft Kolding laver, og hvad projektet sådan går ud på, sådan på den lange bane. Det er noget med, at vi skal synge sammen, men der er også nogle særlige redskaber for, hvordan vi kan gøre det på en god måde, og hvordan man kan komme i gang, hvis man lige er startet. Den er jeg vild med, Hanne. Ja, og nu hørte du lige, at jeg sluttede jo den der tone af. Ja. Lidt for tidligt, og det er jo, det gør jo ikke noget, når man synger sammen. Nej, det handler om jo at dele. Mm. Dele glæden. Og jeg synes faktisk, Anne Lindt om noget formår i den her sang. At dele lige præcis, hvad hele livet handler om. Mm. Både det lyse og det svære og det skønne. Men vi har brug for hinanden. Men vi har brug for hinanden, det er jo det. Ja. Så den kunne jeg godt tænke mig, at vi skulle synge på tirsdag, ja, til morgensang. Det er jeg helt med på. Altså, jeg kommer fra Sangkraft Kolding, som er en forening, som arbejder for at skabe mere fællesskab og dannelse gennem sang. Så alt, hvad vi arbejder med, der er sang kerneydelsen, kan man sige. Så vi laver en del arrangementer, og så er, hvad kan man sige, Sangkraft så privilegeret, at biblioteket har stillet en kontorplads til rådighed. Så derfor mødes Hanne og jeg sådan rimelig tit. Vi er på kontor sammen, ja. Og vi arbejder jo også med dannelse og fællesskaber. Og der er sang og sangfællesskaber lige jo en kæmpe del af det, som vi har blandt andet månedens sange har, ikke? Og dannelse og fællesskaber, siger I. Det lyder som om, det er noget, der er helt på tværs, altså noget, I har til fælles. Ja, det håber jeg, vi er mange, der har til fælles, men det har vi, fordi vi har behov for at have nogle steder, vi føler, at vi hører til, for at, hvad kan man sige, at være... blive nogle gode, levedygtige mennesker. Så der er mange og mange forskellige fællesskaber her på biblioteket. Altså, der er også det med, både det at måske komme på biblioteket, som er vores udgangspunkt, at vi er jo for alle, men der er jo også det i at synge, at du synger jo med den stemme, du har, uanset om du er, hvilken status du har i livet, hvilken status du har i det samfund, du bor i, så kan vi... Og kan også vi alder sammen, jo. Alder, altså alting. Så det er jo fuldstændig ligegyldigt, så du mødes jo på lige fod i sangen. Det vil sige, jeg kan godt komme herned og være en del af sangen hernede. Men hvor kan jeg ellers møde, og hvad er det egentlig for en forening, Sangkraft? Er det kun her i Kolding, det findes? Nej, der er cirka 20-25 sangkraftcentre fordelt rundt om i hele landet. Og man kan sige, at hovedideen den stammer fra Herning og fra Sankt Hus, hvor man 20-25 år tilbage gerne ville sætte fokus på, at vi skulle have mere og bedre sang i Danmark. Alle, der søgte ind på konservatorierne, alle solistpladserne på hovedfag, altså med sang, blev simpelthen besat af udenlandske studerende. Vi havde ikke nok sang, og vi var heller ikke dygtige nok, kan man sige. Så det var sådan hele grundideen. Og så skal vi ud og have forankret noget lokalt for at kunne forandre noget på sigt. Så der er vi bare sådan en lille 25. del af det projekt. Og vi er sådan helt grønne her i Kolding, men der er vældig god medvind på cykelstierne. Der er mange, der har lyst til at samarbejde. Der er mange, der finder fællesskabet omkring at synge sammen meningsfuldt. Og som Hanne siger, det er jo på kryds og tværs. Det kan virkelig bygge mangfoldighed og rumme mangfoldighed. Ja, både børn, unge, voksne, seniorer og sådan, præcis, ikke? Og så er det jo... Så hylder vi jo også den danske sang, fordi at den amerikanske popkultur og alle de engelsksprogede sange, som fylder i radioen og alt muligt, de har sin berettigelse. Men vi skal også huske, hvor vi selv kommer fra, de rødder, vi kommer fra i den danske sangmuld, så at bringe nogle af de ting videre til næste generationer, ikke?
Vi skal også have noget, der er lidt, noget nyere, lidt moderne. Ja. Noget, der leder hen mod foråret, eller som er i foråret, men leder hen mod sommeren og sådan også, ikke? Der er jo Albertes lysenætter. Yeah. Den er der mange, der holder så, af. Det får vi tårne frem. Og det leder os mod varmere dage. Ja. Det ja, kunne det ikke også være en god idé at have den med? Det kan også nogle af de klassiske der, det dufter lysegrønt af græs, eller hvad hedder det, nogle april-maj sange der. Altså, kom mig, du så lille, er jo også, det var lige lidt. Ugen efter. Lige ugen efter. Og ja, altså også nogle, der kan skabe nogle stemningsbilleder i forhold til det her med natur og bæredygtighed. Der er jo den, du bruger til Bæredygtig Bogklub. Ja. Skal vi have den med? Ja, skal vi have med. For vidst vil du komme, den skal man jo kunne. For vidst vil de komme, undskyld. Ja. Altså man skal ikke kunne den, før man kommer, men vi lærer dem der jo, kommer. Men det er jo også det, morgensang går ud på. Ja. At vi deler, og vi bliver bedre. Har I fokus på noget med nogle lokale sangskrivere, deres sange, altså for dem, kan man sige, bragt ud til lokalsamfundet her, altså er det noget, I også arbejder med? Det ved jeg ikke, om der er nogen lokale. Jeg ved, at på Kulturskolen i Kolding, der er der i hvert fald nogle rigtig dygtige sangskrivere der, som bobler og, hvad kan man sige, og tager sådan en hel uddannelse inden for det, og det håber jeg, det kunne være fantastisk, om det kom med. Om det var det, vi hørte i radioen på et tidspunkt, eller på iPhone, eller hvor vi hører musik hen. Ja. Bestemt. Hvor gammel er Sangkraft Kolding? Altså, hvor længe har det eksisteret i Kolding? Jamen, Sangkraft blev grundlagt på den stiftende generalforsamling. Det var det tilbage i november i... hvad har vi nu? I 21, undskyld. Ja, 18. november 21. Så vi er grønne i det. Ja, for jeg synes, jeg har læst, at Sanghus det har 10 års jubilæum i år. Det kom til i 2013, så det er sådan, det, der er I kommet lidt senere med. Altså, det startede ikke alt sammen op på én gang. Nej, vi er sådan med i det, man kan kalde anden bølge. Det, der hedder Sangkraft 25, som er et projekt, man gerne vil have cirka 25 nye. Man vil gerne nå 25 sangkraftcenter inden år 25. Og den pulje er vi en del af. Og hvor langt er vi? Altså, er vi på 25? Eller? Ja, det er vi. Mm. Nu skal vi lige se, når vi når til 25. Ikke antallet, men årstallet. Det handler jo om, vi vil eller ej, så handler det også om økonomi, ja. Hvis vi vil være bæredygtige. Og det er klart, det er målsætningen, at vi skal jo finde nogle ben at stå på, også nogle økonomiske ben. Så det er klart, det der er et stort, mere eller mindre usynligt arbejde i. Så det er vi i gang med, at finde ud af, hvordan, hvad skal vi leve af, hvad skal være Kolding, Sangkrafts Koldings kerne. Og det siger sig selv, som Hanne selv siger, vi har en lang historie, vi står på, og det er der også sanger omkring. Men det er jo ikke dem, vi lytter til i radioen, og vi har også nogle generationer, hvor vi ikke har sunget så meget. Så det gør, at der er rigtig god grobund for at få fat i børnene. Det siger sig selv, hvis vi skal bygge noget nyt op og skabe noget liv, så det er der, vi skal investere. Og det er jo dejligt. Altså, vi har alle sammen, synes jo, det er dejligt at synge noget, vi kender. Men det er jo, altså livet går jo også videre, så det er også godt lige at blive inspireret til noget nyt. Så måske kunne det faktisk være en sang, man skulle lære. Ja, det tænker jeg. Bam, bam, bada, bada, da, di, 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 di. Er det 167? Ja, det var faktisk det. Det kunne det godt være. Det tror jeg. Nemlig Bent Fabricius Bjerre-melodien. Nemlig. Vi har glemt lidt at synge, er det ikke sandt? Altså, det bliver sådan mere... pinligt at synge i al offentlighed. Altså, der er ligesom noget tabu på det, eller sådan en forsigtighed i tilgangen til... Det har der måske været, men jeg synes godt nok, at corona har gjort noget sindssygt godt for det her. Fordi vi havde ikke andet at lave, end at sidde og synge fælles sang om fredagen, ikke? Nu har jeg selv været efterskolelærer. Altså, der fylder sangen jo det hele. Jeg har en datter på højskole, der fylder højskolesangbogen, fylder det hele, og de bringer den jo med sig ud. Hvor man kommer ud. Så der bliver den gjort. Jeg tænker i hvert fald også, det tror jeg, du er enig i, Helene, at det er børnene, inden vi når der til efterskolealderen, at der skal også gøres nogle indsatser der, fordi forældre har travlt, og skoler har måske nogle gange nedprioriteret musikundervisningen, og så vil man spille instrumenter og sådan noget, og så træder sangen nogle gange lidt i baggrunden. Så hvis vi vil have nogen for eftertiden børn, som også synger med,
hvor vi kan samles om det her nære her, når vi har fester, når vi har begravelser. Mm. Der er jo de store steder, højtider, ikke? Og det er jo klart, altså, jeg kan jo heller ikke gå ud og bygge et hus, for det har jeg ikke lært. Og så kan man sige, vi har jo alle sammen en stemme, og det er bare vores egen, der er så meget personlighed i den. Så derfor så, hvis man ikke kender sin stemme, når den er i sang, så, og ikke har, er jo ikke blevet det lært, så kan jeg godt forstå, at man siger, så bliver det meget personligt. Er det nu forkert, det jeg gør, eller er det rigtigt? Hvor hvis vi ser nogle generationer tilbage, så var det jo en naturlig del af, når vi mødtes, og vi var sammen, og der var fester, så sang vi. Ja. Jeg tænker, da jeg var barn, blev der ikke skrevet, der blev jo ikke stillet spørgsmålstegn ved, om tante Ode havde en festsang med, når vi skulle til diverse familiefester. Det var jo bare, i dag oplever jeg lidt, at det er noget særligt, hvis der er nogen, der har skrevet en sang. Mm. Så man kan sige, vi har en tid, der simpelthen er så hurtig, der er så meget udvikling. Og man kan sige, at synge en gammel dansk sang, det er måske ikke så meget street credit i, sådan lige, men det er en historie, vi står på. Men det er også ligesom, der bliver sprøjtet så mange sange ud. Vi har så mange dygtige sangskriver, så der er meget, meget stor mangfoldighed omkring det. Der bliver udgivet et hav af forskellige sangbøger, så det der med at sige en fælles dansk sangskat, den hvad kan man sige, sådan ser jeg det ikke, men jeg ser, at vi har rigtig mange. Jeg oplever kun, at folk gerne vil synge, hvis vi tager hånd om det og lærer folk, altså at få nogle værktøjer til, hvordan man bruger sin stemme, og nå, skal jeg åbne munden, for lyden kommer ud, og gud, kan jeg mærke det hele hernede? Ja, det kan vi, nå, er det. Så jeg oplever kun, at folk virkelig gerne vil lære det. Og så, altså, hellere synge forkert end slet ikke at synge. Ja. Og man kan jo igen den knuse elsker den. Nej, den er fantastisk. Ja. Og Lisbeth Smedegaard Andersen, hun må gerne skrive flere tekster. Ja. Også hende. Også det. Ja. Og vi synger jo sådan 3/4 tid. Ja. 9 til 9:45. Her på torvet. Lige her. Mm-hmm. Og ruller klaveret lidt ind. Ja. Og der er plads til folk. Det kunne jo også være, der faktisk var plads til et lille, lille lytterønske. Jeg stod lige og tænkte på det. Kunne det ikke være dejligt? Så har man sådan den der... Ja. Vekselvirkning. Ja. Det kunne være rigtig fint. Det kunne man måske godt lige forberede hjemmefra. Ja, det kunne man godt lige forberede. Der lige er lige en klassiker, man lige skal have sunget som der. Som man vil gerne have med der. Ja. Nu havde vi morgensang her i dag på biblioteket, fordi vi havde personalemøde, og det har vi jo indført, siden Helene kom. Så starter vi jo personalemødet med en sang. Og der skulle vi synge en lidt svær, en Carl Emil Petersen... Fritland, ja. Hvor Helene, hun startede med at sige, nu er det ikke helt sikkert, at vi lige kører alle de der noder moduleringer, ligesom ens alle sammen. Det er lige meget, vi fortsætter bare. Og det er faktisk et meget godt eksempel, Hanne, fordi det er én gang om måneden, vi synger én sang, hvor der er det der store fælles personale med. Og det har vi så gjort i et år nu. Og det er ikke engang løgn, at det kan man høre. Mm. Man kan høre det. At der sker en udvikling i den fælles klang, vi får bygget. Og det er én sang, én gang om måneden. Så prøv at tænke, hvis man puttede noget mere ind i det, er det i hverdagen, i ens egen hverdag. Og jeg har lige afsluttet et projekt med nogle børn, som siger, at det er sådan en helt anden måde at være sammen på. Og jeg kan mærke, jeg bliver sådan glad i hele kroppen. Og det er jo, det er måske sådan lidt kliché på den ene side, men på den anden side, så er det også bare det er, fordi det er frisættende. Man kan synge glade sange, triste sange, alvorlige sange. Sange, når man selv mangler nogle ord, så kan vi finde nogen, man kan låne. Så man kan også sige, at det er sådan en del af, nærmest del af fundamentet til at blive et livsdueligt menneske. Ja. Tager du egentlig din fløjte med? Jeg tager min fløjte med. Så skal vi lige beslutte, hvem egner sig godt til en lille trut? Ja. Mm. Mm-hmm. Dejligt. Ja. Hellere synge forkert, end slet ikke at synge. Ja. Og det er jo noget af en påstand. Ja. Hvad bygger du den på? Altså, jeg kan mærke, at det kommer helt fra dit hjerte. Jamen, det er jo... fordi det skal mærkes i kroppen. Fordi man synger ikke kun med stemmen, men man synger også med kroppen, man synger med følelserne, og man synger med hjertet. Og hovedet med, når man læser ordene. Så... Og det værste, vi kan... Altså, det der spænder ben for, at vi får det bedste ud af livet, det er, når der er noget, vi ikke tør. Og hvis jeg står og ikke tør, eller tænker, hvordan lyder jeg, eller jeg holder lidt igen, så får vi ikke fuld power på. Og jeg er nok mere sådan et fuld power menneske, så hellere det.
vi er ikke ude i skønsang, vi er ude i noget fællesskab, og vi er ude i noget samhørighed. Kan du sætte nogle flere ord på det, Helene? Ja, men jeg tænker, det er jo ikke nogen hemmelighed, vi lever i en tid, hvor der også er rigtig mange, der synes, livet er svært, mm-hmm. for forskellige sværhedsgrad. Og jeg tænker, at vi alle sammen taber, og samfundet taber, hvis vi ikke tør være et helt menneske. Og vi ved jo alle sammen, at livet er både godt og dejligt og masser af likes, men det er også bare rigtig meget hårdt slid og rigtig meget rubbersarbejde og rigtig, rigtig, rigtig mange levbostøjmeder, i hvert fald hjemme i mit hus, om rigtig store vasketøjsbunker, som stadigvæk er der, selvom jeg har vasket 5 vaske. Så hele det der med at byde ind, det der, altså det er lidt det, du siger, at hellere synge forkert, fordi det er slet ikke det, det handler om. Mm. Det handler om at faktisk være med hele sig, og det synes jeg, der er fællessangen i et rum, hvor der er plads til det. Vi vender tilbage til Helene og Hanne på Kolding Bibliotek i forbindelse med arrangementerne fra Sangkraft Kolding her i tredje del af ugens 4 udsendelser fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Kulturnatten står for døren. Man kan tilmelde sig allerede nu, og det skal det handle om her i anden del. Altså de her overvejelser, man kan gå med som musiker, når man skal ud og optræde for første gang. Vi skal møde Tobias her i anden afdeling, og den går ud til alle de unge musikere, der sidder nu med lidt sommerfugle i maven og skal ud og spille for første gang her den 1. september. Det er jo først til den 1. september, at Kolding Kulturnat går i luften, men allerede nu så forbereder de unge bands sig på at komme ud og spille, og så er datoen sat, og så er det jo med at øve sig op til den store dag. Og det præger selvfølgelig sommeren, at man har aftalt, at nu skal man ud og spille, og man har lavet en aftale med kommunen, med Kultur og Event, om hvor man skal spille, og hvornår, og alt det der. Og det, at man har datoen at se frem til, det betyder noget helt specielt. På Kolding Bibliotek her til verdensmålsugen, og også på Kolding Kulturnat, der skal vi se nogle af de store 1-til-1-figurer, vores maskotter her fra Kanal 6000, og nu skal vi lige en tur i værkstedet. Vi skal prøve at se, om vi kan lave nogle danseben til Raven-dukken. Og så skal vi videre med bæredygtighedsrobotten, den grønne robot, man kan møde på Kolding Bibliotek. Nu starter vi lige med at løsne nogle led i benene her, så kan du se, hvordan det foregår, så vi får løsnet formen op, får løsnet figuren op. Der sidder nogle led herinde i, og det gør de, fordi at den her, den skal kunne klikkes over, så man klikker her, og så sidder den fast i sådan en, så er der sådan en klemme derinde. Og det er simpelthen for at holde den på plads, og det er jo fordi, de her, de er jo lavet til at stå ude i haven. Det er jo sådan nogle Halloween-skeletter, så de skal være nemmere praktiske, så skal de kunne stå udenfor i regnvejr og sådan noget. Så dem starter vi lige med at løsne, så de kan blive til gode danseben. De to skeletter her, de er jo faktisk ens, og så er de blevet forkortet på midten der. Og det har noget at gøre med, at de der lårbensknogler her, de var faktisk ikke helt anatomiske korrekte. De var sådan en smule lange. Jeg er ikke godt at vide, hvad det her skelet er baseret på. Det er baseret på nogle former af en eller anden art, men de der lårbensknogler, de var eddermame lange. Så dem har vi kortet ned, og så har vi kommet nogle kosteskafter indeni, som vi har skruet fast. Så sådan kan man bearbejde formen. Nu svarer underbenet på den grønne derhenne til det, vi har her. Og det, vi har her, det er jo en elektromotor. Og nu skal vi have underbenet til at bevæge sig. Vi har en elektromotor, og vi har en cylinder med sådan en snegl indeni der. Så skal vi prøve, om vi kan få underbenet til at løfte sig. Men det er jo ret interessant det der med kulturnat og sådan en kunstner som Tobias for eksempel, som vi skal se her i anden afdeling. Han er jo sådan set en af mange, som håber på at kunne komme ud og spille nu. Og det hjælper kulturnatten med til på den måde, at de unge bands, de melder sig til allerede nu, så tilmeldingen til årets kulturnat, den er sådan set åben. Og det betyder, at når man så booker sit show, og man får en plads på en af scenerne nede i byen,
så gælder den dato, så har man den at arbejde sig frem mod. Hvis man er meget erfaren med at spille musik i byen, har prøvet masser af sceneshows og sådan noget, så er det praktisk at have en dato. Men for dem, der lige er startet, der betyder det jo alverden det der med, at man har noget at se frem til. Og måske også få lidt sommerfugle i maven over det der med, hvordan skal det nu gå? Og sådan et eller andet, man kan være spændt på. Altså det samme her med figurerne. Hvad sker der, når vi tager dem ud på gaden? Så kan man glæde sig til og måske også få et kig ud af, hvad kommer det til at ske, når vi tager den ud på gaden, den her? Kan vi lave lokal TV på en anden måde? Hvordan bliver hele den der proces, når de der robotfigurer der, de er med? Den grønne model her, den handler sådan mere om at gå på biblioteket og så møde en figur, der er grøn. Altså møde en bæredygtighedsrobot, og så prøve at forholde sig til det der med, hvor meget skal automatiseres. Altså, hvad vil du gå med til, skal være automatisk i den grønne omstilling? Det kan være besværligt at samle affald og gøre alle de her fysiske ting, sortere affaldet osv. Men det kan godt være, at der var nogle ting, hvor du tænker, jamen det er faktisk et trivselsspørgsmål for mig, at jeg selv er ude og samle noget honning ude ved nogle bier, eller sortere noget affald på en bestemt måde, eller hvad det nu kan være. Altså, hvad vil jeg selv have fingrene i? Hvad vil jeg ikke have, at robotten skal gøre for mig? Måske kan vi godt lide at vande vores planter selv. Måske skal der ikke nogen til at vande vores planter. Det kan være, det er noget, vi gerne vil gøre. Altså, hvad består gørelsen i? Hvad er kvaliteten i, at vi gør det med vores egne hænder? At vi selv er aktive. Og hvad vil vi gerne have automatiseret? Det er dukker med mekaniske funktioner, og bæredygtighedsrobotten, den er jo altså kun en udstillingsmodel. Den skal ikke kunne noget teknisk. Men det skal den anden, Raven-dukken. Den skal have nogle funktioner på, og vi skal prøve at finde ud af, hvordan vi får arbejdet noget musik ind i dukkerne. Lad os starte med benene og se, om vi kan lave nogle danseben. Kan vi få det til at se ud, som om dukken danser? Og hvad med brystkassen, hvis den skal kunne trække vejret, hvis det skal se ud, som om at den synger? Så kan det måske være, at der skal være nogle bevægelser, der understreger noget med vejrtrækning. Det var alt, hvad vi havde at byde på her i ugens anden udsendelse fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Men se med på torsdag, hvor vi skal videre med mere fra Sankt Kolding på Kolding Bibliotek, og mere om Tobias og hans musik. Du kan jo selv gå i gang derhjemme med at synge og lave din egen musik, og måske få et skub i den rigtige retning af nogle af de her sangkraftprojekter, der er sådan rundt omkring. Det er sådan nogle sessions, hvor at Helene fra Sankt Kolding, hun kommer ud. Hun kommer ud til virksomheder, hun kommer ud til institutioner, til skoler, og så er der jo altså også månedens sange henne på Kolding Bibliotek. Måske har du allerede mødt Helene på din arbejdsplads, på din institution eller et eller andet sted, hvor du opholder dig. Det er jo også almindeligt til kulturen, at der sådan noget, at Sankt Kolding har et lille projekt, altså hvor man bare lige kommer forbi kort, og så synger man sangene. Men det er ikke kun det at synge sangene, der er det væsentlige. Man lærer også noget om sangene, og når man forstår, hvad versene betyder, så lyder ens stemme også lidt anderledes. Man kan synge sammen med andre, man kan blive mindet om det at synge, og man kan holde det ved lige, altså det her med at få sunget lidt en gang imellem, så det ikke er så svært at hente frem, når man ellers synger til festlige lejligheder eller sammen med familien, hvad det nu kan være. Det er jo hele det der fysiologiske og psykologiske, der spiller sammen, fordi vi kan ikke synge uden at trække vejret. Så har vi jo kontakt til hele systemet, ja. Så vi skal jo, når tiden går hurtigt, så kan man godt komme til at ryge og lidt til op hinanden, i hovedet. Jeg kan også mærke, så kan jeg også mærke, at Helene står og trækker vejret, det. Når hun synger med den måde. Og der er jo efterhånden en masse forskning, der viser, at på den måde bliver vi jo synkroniseret, når vi synger sammen, og gør det sådan regelmæssigt selvfølgelig og meget, men altså, vi trækker vejret sammen, vi rører måske lidt ved hinanden, eller vi synger de samme ord, og hele det er jo sådan nogle byggesten til et rigtig godt og givende fællesskab. Tak fordi du kiggede med. Vi ses på torsdag til mere om sang og musik her i dit lokalområde. Ha' det godt så længe.
Programmet er lavet i samarbejde med Antenneforeningen i Kolding. En del af Kolding Net. TV og internet. Op til 1000 megabit.